velkommen til bryllup af Jesus kirke. Og hvis I lægger mærke til det, så kan I høre, at klokken ringer nu, før der kigger. Det er et godt tegn, det betyder, at bruden er ankommet til kirken. Så nu har vi en til vished grænsende formodning om, at vi kan gennemføre bryllup. Så endnu en gang, jeg skal hjælpe. Thank you.
himmelske Far, vi takker dig for livet, du gav os, og for alle dem, der har vist os kærlighed, fra vi var børn og indtil i dag. Vi beder dig, giv os stadig, hvad vi behøver, og forny dagligt vores indbyrdes kærlighed ved Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Således står der skrevet, da Gud havde skabt himlen og jorden, havet, solen, månen og stjernerne, planterne og dyrene, sagde han, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæde alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Og Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han dem, som mand og kvinde skabte han dem. Og Gud velsignede dem. Og hvor Herre Jesus Kristus siger, har ikke læst, at skaberen fra begyndelsen skabte dem som mand og kvinde og sagde, derfor skal en mand forlade sin far og mor og binde sig til sin hustru, og de to skal blive et kød. Derfor er de ikke længere to, men et kød. Hvad Gud altså har sammenføjet, må et menneske ikke adskille. Og apostlen Paulus skriver, bær hinandens byrder, således opfylder I Kristi lov. I fører jeg da, som Guds udvalgte, hellige og elskede, inderlig barmhjertighed, godhed, ydmyghed, mildhed, tålmodighed. Vær over med hinanden og tilgive hinanden, hvis den ene har noget at bebrejde den anden. Som Herren tilgiver jer, skal I også gøre. Men over alt dette skal I føre jer kærlighed, som er fuldkommenhedens bånd. Vi skal synge den næste salme, og det er salme 699, glæderig og underfuld, nummer 699.
Kære brudepar, tillykke med jeres beslutning om at giftes, og tillykke med den her helt specielle bryllupsdato. Det har jo været medvirkende til, at det netop blev i dag, den 2. i 2. 2022, en god dag at blive gift på. Jeg tænkte i første omgang, at det var måske fordi I var glemsomme, eller at I skulle have sådan en nem dag til nem dato til bryllupsdag. Men nu har jeg fundet ud af hvorfor. Det er selvfølgelig fordi det er køndelmæssigt i dag. Og hvis I nu lige har glemt hvad det egentlig er, så kan jeg genopfriske jeres hukommelse med, at det er en fest for lyset, der vender tilbage, men også at man fra gammel tid mente, at nu var halvdelen af vinteren gået, og man skulle have halvdelen af foråret tilbage, både til dyrene i stallen og til menneskene i husene. Og det holdt man så en lille fest for, hvor man smeltede nogle af de lysestumper, man havde tilbage, om til nye lys, og så kaldte man det for Candelarium Visae, og det blev så fordansket til Køndelmisse. Altså glæde og taknemmelighed over, at lyset vender tilbage, og at det trods alt bliver forår på et tidspunkt. Glæde og taknemmelighed er jo også i virkeligheden det, der kendetegner et bryllup. Glæde over, at det endelig er kommet så langt, men også glæden som en markering af, at det nu er jer to, der hører sammen. Begreber som den eneste ene har jo været omstridt i tiden, og mange er derfor gået ind for det, der med en sangtekst kan udtrykkes som If you can't be with the one you love, love the one you're with. Eller sagt på en anden måde, det her det er måske ikke lige den bedste, men så må jeg nøjes med det. Det mener jeg er at sætte overlæggeren for nemt. Man vælger jo ikke sin partner på samme måde, som man går ind i supermarkedet og køber dåsetomater. Man kan ikke lige få dem, man gerne vil have, men så tager man dem, der er på tilbud. Ej, det er faktisk mere indviklet, selvom det tit kan synes som tilfældigheder, der spiller en stor rolle. Men hvis man nu tænker efter, så er der jo faktisk så mange tilfældigheder, der skal falde på plads, at det ikke længere er tilfældigheder. Hvis der går en rød tråd igennem tilfældigheder, så er det ikke længere tilfældigheder. Når man er født henholdsvis i Lyngby og i Bagdad, så ligger det jo ikke lige for, at man skal mødes. Men hvis man nu ikke var gået til den der fest, hvad ville der så være sket? Eller hvis man nu ikke lige havde fået øje på hinanden. Man kan jo sagtens møde et andet menneske mange gange og i mange sammenhænge, før der lige pludselig sker det ekstraordinære, at man får øjnene op for det menneske. Og tilsvarende, så skal den anden være villig til at afsløre sig som en kommende partner, hver med sin krop, hver med sit sind og hver med sin gåde, men alligevel med muligheden for at blive et. Det er en gave, og den skal man tage imod med taknemmelighed. Der er dem, der siger, at det er kærlighedens nød, og alt det her kan lade sig gøre. Det er jo også rigtigt, fordi uden kærlighed, så går det ikke. Det er den, der får det til at to mennesker til at blive et. Det er den, der gør, at det sammen er lettere at bære de byrder, vi alle får. Og det er den, der gør, at glæden bliver større, når den deles af to. Det er den, der får os til at tilpasse os hinanden, så vi bliver til at holde ud og leve sammen med for et andet menneske. Men kærligheden er jo ikke en uafhængig størrelse. Den er midlet, der får det hele til at lykkes, og det er en guddommelig opfindelse. Det er nemlig sådan, at den gode Gud sad op i himlen og kløede sig i skægget og sagde til ham, den her, den bliver svær. Tænkte han, hvordan i alverden
skal jeg nogensinde få det her til at lykkes? Hvordan skal jeg få to mennesker til at bo under samme tag? Og midt i sure sokker, vasketøj og madlavning skal jeg kunne få en hverdag til at fungere. Jeg bliver nødt til at opfinde et vidundermiddel. Jeg tror, jeg kalder det kærlighed. Og som sagt, så gjort. Og siden har to mennesker kunnet finde ud af det ved hjælp af kærlighed. Og det er der meget at være taknemmelig for. Guds kærlighed viser sig også i dag ved, at jeg på Guds vegne må komme med hans velsignelse over jer som mennesker og som ægtepar. Til den vil jeg forhøje mine egne bedste ønsker for jer for fremtiden. Må jeres ægteskab blive jer til glæde, til gavn og til lykke. Så tilspørger jeg dig, Mathias Nielsen. Vil du have Jane Bundgaard Meyer som hustru står til din enkehustru? Vil du elske at ære hende og leve med hende både i medgang og i modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskille jer, som en ægtemand bør leve med sin enkehustru indtil døden skiller? Ligeså tilspørger jeg dig, Jane Bundgaard Meyer. Vil du have Mathias Nielsen som hustru står til din enkemand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham både i medgang og i modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskille jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægtemand, indtil døden skiller af? Ja. Så giv hinanden en hånd derpå. Ja, højre. Ja. Eftersom I forud har lovet hinanden og vil leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden hånd på, så forkynder jeg nu at være ægte for os, både for Gud og menneske. Så udveksle ringen som tegn derpå. Kære himmelske far, giv denne brudgom og brud noget lykke og velsignelse, og giv dem at elske hinanden og leve sammen, så at vi må samles hos dig i dine boliger og høre os i Jesu navn. Fader, du som er i himlen, helliget vort i dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød. Forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og ære i evighed. Amen. Fred være med. Godt. Nu må I godt løse det. Skabt som mand og kvinde, nummer 706.
Gud himmelske far, vi takker dig for ægteskabet, og vi beder dig, vær med din nåde hos dem, der i dag har indgået ægteskab, og giv din velsignelse til, at de kan leve med hinanden i Guds frygt og kærlighed, og ikke give årsag til vrede og strid. Lad dem altid, også selvom de ikke bliver fri for prøvelser, erfare din nådige hjælp. Giv dem og os alle at leve vores liv her på jorden i tro og lydighed, og blive til evig tid salige ved din elskede søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Herre, der er her. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Ja, værsgo at sidde. Så skal vi til slut synge salme 703. Det er så yndigt at følge sig. Nummer 703. Thank you.
Nu vil jeg holde en lille tale. Ja, men det bliver jo selv alligevel stadig. Ja, det er lige meget. Det skal lige have en tradition med. Jeg havde holdt taler. Nå, nu har jeg en lille tale, og vil sige tak for, at I alle sammen er kommet og fejre os i dag. Det var sødt. Jeg havde ikke troet første gang, jeg mødte dig, at vi skulle stå her i dag som mand og kone. Okay. For at blive smidt ud to gange i starten af vores forhold. Men meget kort tid efter ringede du og sagde, at du savnede mig alt for meget. Men aldrig har jeg fået så meget kærlighed og omsorg. Og jeg kunne slet ikke forestille mig et liv uden dig. Og nu står vi her i dag og er glad for, at vi er gift, elsker hinanden. Jeg elsker dig af hele mit hjerte, Hayati. Nu kan jeg se, at jeg skal hamle op med det her. Vi er noget helt andet. Jamen, skål og tillykke. Ja. Tak. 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 Tillykke. Som sagt, så er det en korte tale, den her. Og som præsten jo sagde, så blev det den 22. i 2. 22. Nej, det blev den 2. i 2. Eller 2. i 2. undskyld. 22. Og selvom det blev med kort varsel, så må jeg sige, at jeg synes, at I har gjort det fantastisk. Det her, det kunne I ikke have gjort bedre, men så forberedte I både en halve og hele år. I indgæld var I blevet meget mere stresset, end I blev. Uanset hvad. Og nu så jeg jo, hvor stresset du var. Det var lige før, at jeg blev bedt om at vende op på vej til kirken. To gange. Ja. Som jeg sagde til dig, det er der meget, der har både nøglen og rettet. Så det er, der er kun én vej. vi har kendt hinanden næsten 5 år. Og det kan jeg ikke forstå. Jeg måtte hen og skrive op, tænker, det kan sgu ikke være rigtigt. Men det var det. 5 år. Og i den tid, der er der simpelthen sket så meget, så jeg stort set næsten ikke kan følge med. Du har fået kørekort. Du har fået dansk pas. Du er gået på VUC. Du har lige været en smut ind omkring en tømmeuddannelse, fordi du mente, du skulle se, hvordan det var at slå lidt i noget træ og save lidt. Og så på et tidspunkt, så har du åbenbart fundet ud af, hvad du vil. Så nu har du gået i gang med en studentereksamen. Og det synes jeg er fantastisk. Og det er du så stadig i gang med. Sådan flere gange undervejs i de der 5 år, har du sagt, at du skulle have en kæreste. Og jeg har sagt, tag det roligt. Du skal nok nå det hele. Der er nok af dem. Det er kun et spørgsmål om, hvem og hvornår. Der vidste jeg ikke, at Mathias fandtes, men jeg var sikker på, at han var derude et eller andet sted. Jeg sagde til dig mange gange,
husk nu, din vigtigste, det er at få en uddannelse. Det der med kæreste, det kan du godt vælge med. Men du hører sgu ikke altid efter, og det er jo selvfølgelig godt nok, når det går til stykke. Men på et tidspunkt for halvandet år siden eller sådan noget, så ringede du og sagde, at du godt ville invitere mig på middag. Og det var selvfølgelig høfligt og alt muligt andet. Jeg tænkte, det må jeg jo sige ja til. Og så fik jeg sådan at vide, at det var fordi, jeg skulle møde en, der havde lært at kende. Så tænkte jeg, okay, så må det sgu være alvorligt. Fordi jeg er ikke bedt om at møde nogen af de andre. Så er mig her. Nej, det har jeg ikke talt på. Jeg er sikker på, at du heller ikke har fortalt mig. Og det kommer jeg selvfølgelig heller ikke meget ved. Men jeg kom jo så derind og blev præsenteret for Mathias. Og jeg er sikker på, at Mathias han var simpelthen dødhamrende nervøs. Jeg tror aldrig, jeg blev betjent så meget, som jeg blev der. Det var hjemme hos dig? Nej, det var det. Ja, det var husket på gulvet to gange. Det er rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Det var faktisk op med mig. Ja. Du kom op og lavede mad, og det var fantastisk. Det var fantastisk hyggeligt på alle mulige måder. Og så fandt jeg ud af, hvor jeg lagde en anden kende hende, og ikke som præsten sagde til fest, nej, så gør man ikke nogen stunder. Man sætter sig ned foran sin computer, og så søger man en på nettet. Der findes masser af den slags. Og så kan man sætte vipser. Jeg ved ikke, hvorfor nogle vipser jeg satte. Single.dk. Det er jo lige meget. Nej. Det er jo ligesom at gå i byen og sige, hvad kan jeg lide? Det der, nej, det kan jeg ikke. Uden til højre med det. Og så sidder der en i den anden ende. Det var fordi, jeg kædede mig den dag. Nå, okay. Så sidder der en i den anden ende forhåbentlig og synes, at det der, det er sgu fint nok. Og det var sådan, I lærte hinanden at kende. Og jeg må jo så sige på et tidspunkt, det der apropos til fest og sådan noget, så tænkte jeg spurgte lige Mathias, da vi var ham, så sagde, har du nogen som ude at danse med Jane? Nej, sagde han så. Og det vil sige, at jeg ved positivt, at I har ikke mødt hinanden ude i byen under nogen omstændighed. Der gik ikke ret lang tid efter det, så fik jeg lige pludselig at vide, at Mathias han boede stort set ikke med dig. Han havde godt nok en lejlighed i Vium, men den stod tom og ubenyttet hen. Så det gik edderbogen stærkt. Og så tænkte jeg, okay, han har stadig lejligheden, så rolig nu. Men nej. Der gik ikke ret lang tid, så fik jeg ved, nu har jeg sat lejligheden til salg, så tænkte jeg, okay, så må han sgu virkelig mene det. Og nu brænder han altså alle broerne. Der er ikke noget at komme tilbage til, hvis det her det går galt. Men på den anden side må man jo sige, det er en mand, der virkelig ved, hvad han vil. Og det her, sådan har du været hele vejen igennem. Du har vidst, hvad du vil. Og Jane har nok skulle diskutere lidt med sig selv et par gange. Jeg har ikke altid hørt det, men det har jeg så hørt. Mathias ikke, han vil svinde ud to gange. Ja. Altså, det skal man sige, og så kom han hjem samme dag. Ja, ja, jo. Altså, nogle timer efter. Det jeg har svidt bo, det er helt, gang, det er helt fint at lige at tage en rang til luften, og så går man en tur rundt. Må jeg lige hurtigt op igen, fordi han kom med en buket blomster, sendte han, og der står undskyld, og så fik jeg dårligt som vildt, så ringede jeg til ham. Okay. Ja. Yes. Og det var bare svært at komme ned til blomsterne, jo. Ja, som sagt, så fandt jeg ud af, at de begge to mente det virkelig alvorligt. Og jeg må så sige, det der nok lige fik det hele til at sige, okay, så mener hun, det skulle virkelig alvorligt, det var dengang, du fortalte mig, at I var begyndt at gå lange ture til Søndermarken og i Frederiksberg Have. Og nu kan jeg jo huske tilbage, da jeg sådan lærte dig at kende. Der fortalte du også, at du godt kunne lide at gå på lange ture. Og i din optik, der er en lang tur, det er 200-300 meter. Og i min dag, det er 4-5 kilometer. Så der gik ikke ret lang tid, efter vi var begyndt at gå. Så sagde du, nej, nu har du gået længe nok. Og så sagde jeg bare, lang tur. Det var sgu nok en sandhed og modifikation. Men da jeg sådan fandt ud af, at Mathias kunne få dig til at gå lange ture, så tænkte jeg, okay. Så er hun virkelig faldet for ham. Så det er bare super godt. Og det skal I bare blive ved med. Yes. Udover det, så havde jo et dyr hver. Du havde Lucy, en kat. Du havde Rose, en hund. Og nu kender jeg et par stykker efterhånden, der har været sammenbragt, som har haft hund og kat og har skulle finde ud af det. Og man må sige, hvis man kan finde ud af at få hunden og katten til at enes,
så kan man nok også godt få ens partner til at... Til. Så det er en god start, at I har bevist, at I kan få hund og kat til ens. Så super med det, at Lucy så ikke er der mere, men at tage på ferie, langtidsferie hos Simon, det er noget andet, det skyldes så din astma, men det er sådan en anden historie. I fik de to til at acceptere hinanden og kunne lide hinanden, og det var faktisk en fornøjelse at komme ind og se. Det kan jeg godt lide, når dyr godt kan med hinanden. Yes. Nu er I så blevet gift og ægte folk, og det der selvfølgelig nok bliver sværest, det er, at når man i et selskab bliver præsenteret som herr og fru Nielsen, så er det altså også dig, der skal være klar over, at det er adresseret til dig. Så til gengæld har du så fået et efternavn, som man ikke kan købe for penge. Fordi det kan man ikke. Det kan kun gifte sig til. Så det er bare alt til. Så jeg må sige, at jeg er virkelig, virkelig glad. Og jeg har jo set på jer begge to. Og jeg mener, når jeg ser på, hvordan I ser på hinanden, så er jeg ikke i tvivl om, at I elsker hinanden virkelig, virkelig meget. Og jeg ved godt, at på et tidspunkt, der blev du ved med at sige, efter sådan 6-7 måneder, du var stadigvæk forelsket, som jeg sagde til dig. Det ved man, det passer ikke. Det har man lavet masser af studier på. Forelskelse, det fortager sig i løbet af 2-3 måneder. Og hvis man stadigvæk godt kan lide hinanden derefter, så er det ikke forelskelse længere. Så er det, fordi man godt kan lide og elsker en anden person. Så det er jeg helt sikker på. Og at de så også ligesom har sagt, okay, når vi nu bliver gift, så tager vi lige det sidste skridt. Vi køber sgu en lejlighed. Og det har I så gjort, I smører om nedre, og det flytter I så til sommer. Det synes jeg er alle tider. Så jeg kan kun sige tillykke mange gange, og det er en stor glæde og fornøjelse at være i lektor igen. I rejser jer alle sammen. Ja, ikke udpeget, hvis vi skulle blive siddende. Og så et tre folk, de lever. De er længe leve. Hurra! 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 Skål. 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 Jeg ved ikke, om jeg skal sige hurra. Hurra til mig. Så er der nogen, så ikke tænkt på det. Og hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? So lion, and in your
Vælg. Fordi det skal være sådan et kæmpe stykke. Nå, hvorfor er det så et lille stykke?